Hej, velkommen til. I dag skal jeg vise, hvordan jeg overfører beløb på 3. Før jeg starter, jeg skal fortælle, hvordan jeg bruger først. Jeg valgte disse 3, jeg skal bruge, og så har jeg valgt billederne. Og Bucket, jeg skal også bruge. Pensel, saksa og ja, kuglepinde, det blev jeg. Det er det, jeg har klar. Og så skal jeg klippe på billederne, hvor jeg skal sætte på træet. Først, jeg har lavet rund cirkel, og den der jeg skal klippe. Det første er klar. Den anden. Det næste jeg skal gøre, brug den der til små træer. Man kan godt bruge svampe eller pensel. Jeg bedre kan godt lide med pensel. Du skal tage så meget muligt, hvor det kan billedet kan overføre til 3. Det der, det er næsten lidt for lidt, men jeg skal lige se. Nej, og lidt mere. Okay. Jeg kan se, at den er lidt for meget. Næsten. Gør jeg lige sådan. Sådan. Jeg tror, det er rigtigt nu. Nu er jeg færdig. Så skal jeg skal vende billedet på træen. Ja, og så skal jeg prøve på kort. Så klipper pæner. Første er færdig, og den anden skal jeg. Ja. Skal smøre dem godt. Så
så skal jeg også finde den der billede på her. På en kort. Nu skal vi lade dem tørre i 20-40 minutter. Den er meget pænere. Den er ikke... Ja. Så. Det er snart klar. Så skal du fjerne dem der. Du skal bare gøre sådan helt lige så stille. Så skal du også kunne hey dog, ud! Jeg beklager, vi har en hund, som hedder Nora. Så den er ved at klar. Så noget, men jeg har et lidt lys mod nogle steder, der er stadigvæk, der kan fjernes. Der er bare en lille smule ved at tage. Nu skal jeg bare forsigtig. Nu skal ikke trykke den for hårdt, ellers kommer jeg til at fjerne hele papiret. Ligesom dem der, du kan se. Der er lige små lager, fjerne helt papir her. Så først er jeg klar. Så kommer den anden. Gør det til sammen til at fjerne papiren helt forsigtigt.
straks. Skal du godt lige så stille? Din jernbille er i gang. Der var lidt lys, målet her. Så er der min røde lysmåler her. Og så fjerner papir. Jeg bruger det der kartklub, fordi det er meget bedre. Der er lige smule tilbage, det skal fjernes. Så fjerner du bare papir her. Jeg skal prøve Mobooki igen. Det gør dem bedre. Så bagefter skal det tage 20 minutter igen. Upsi, den er klar. Så det er også klar. Nu vil jeg tørre. Og så vil jeg prøve den der til, hvor det kan hænge. Måle, hvor man skal prøve, så meget måske. Så her igen. Så. Lim har jeg brug for. Der var det. Lige vent ind til det blev tørt. Den anden. Det er cirka.
er snart klar. Så er det klar til at hænge på. Jeg skal bare vente til at blive tørre. Det er været klar. Ja. Dem kan du godt lave til dekoration til din hjem. Eller hvis du vil gerne finde en gave, kan du også lave som gave. Det der billede. Det er nok det bedste til at give til bedstemor eller bedstefar. Så jeg vil gerne sige tak, at jeg vil dele min projekt sammen med jer. Jeg håber, det er tydeligt.